Når du læser din fjernvarmetemperatur af i fjernvarmeskabet, står du i billede nummer 4. Det vil sige, der hvor du får set for grader. I den her tilfælde der er den 76,05 på den indgående fjernvarmetemperatur. Og på den udgående fjernvarmetemperatur er den 30,99. Når du trækker de to tal fra hinanden, så giver det den afkøling, som det skal være i skabet i det øjebliksbillede, du får. Ralf, hvad skal den gennemsnitlige afkøling helst være? Den skal ligge på mellem 25 og 30 grader i gennemsnit hele året rundt. Okay. Er det kritisk, hvis den nu ligger på 23? Det er ikke kritisk, da det er et øjebliksbillede, man tager i fjernvarmefyret. Der er forskelligt, om du for eksempel har været i bad og brugt det varme vand, eller du har luftet dine radiatorer ud, eller du har slået for radiatorerne og lufter ud i dit hus. Hvordan er det med fyringssæsonen, Ralf? Hvordan går den? Fyringssæsonen den går fra sommer, hvor du skal have en fremløbstemperatur på din fjernvarme på 65 grader. Den går fra den 1. i 5. til den 30. i 9. Og om vinteren er den på 85 grader i den indgående temperatur, som går fra den 1. i 9. til den 30. i 4. Tak, Ralf.